Yes, jamen, så er det også overstået for os. Konkurrencen for mit eget vedkommende gik meget fint, vil jeg sige. Jeg havde en lille fejl i mit afspring, men sådan er det kom til at koste lidt dyrt på karakteren, og dommerne var hårde, men jeg er egentlig godt tilfreds med min øvelse, så det var fint. Ja, for mit vedkommende så er jeg også fuldt tilfreds med min egen præstation. Desværre afspejler det ikke den karakter, jeg fik, da jeg havde en lille teknisk fejl, som betød, at min karakter blev stærkt reduceret. Jeg er rigtig godt tilfreds. Jeg var lidt tvivlsom i allrounden dagen op til. Jeg besluttede mig egentlig bare for at tage et redskab ad gangen, og så måtte vi se, hvad kroppen kunne holde til. Og da jeg så kom i gang med ræk, så havde jeg det som om jeg var en ræv, der lige havde set en amerikansk actionfilm turn, og så fortsatte jeg derfra. Kom igennem 6 redskaber uden store kicks, men jeg var træt til sidst, men jeg er glad. Yes, godt med glad.